Har alle noget at køre i? Nej, men vi får det lige om lidt, Maja. Så har jeg også noget at køre i. Så skulle nok bare samle os op i virkeligheden. Ja. Er det det? Skal I have det? Ja, det er den bil, der holder der. Jeg tænkte, vi skulle tage Maja ud. Eller hvad? Var der andre shoots her omkring? Så tager den der bil der. Du kører med den. Så er der en bil mindre, der kan komme derned. Jeg tror, der var nogen, der sprang lige... Pas på, Uffe! Fik du lige nokket, Uffe? Nej, han løb lige ind foran mig. Han kom løbende i en lille linje, og der var styr på det, og så lige...